2, 3, 4, 5. Flot det her. Godt kørt det her. Super, super stærkt. Fortsæt her. Det er dag 6 af 100, og jeg er lige kommet hjem efter en løbetur i 23 grader varme. Som I kan se på mine røde kinder, så var det virkelig varmt og hårdt. Men det var fedt, og nu har jeg god samvittighed resten af dagen. En til sidste her. Godmorgen. Klokken er lidt over 6. Det er virkelig tidligt at stå op for mig. Især når man er udpræget B-menneske. Men nu skal jeg til min første morgentræning. Så simpelthen jeg kan prøve at vågne lidt og komme i omtræninger.